Kat er knap så god. Her er en vaskebjørn, som ikke er meget for at dele sine vindruer. Her er en hund, der siger godmorgen. You can have one bite. Sit. Oh my god. It's pistachio ice cream. Oh no. Denne mand rører ved sin kam og rækker katten tungen. Du har måske en bil eller en cykel. Denne kat har en tyk gris. No, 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 no. Let go. Let go. Sharing's caring. Colt. Trying to water my plant. De her to bjørne er også tørstige. Her ses en hundetaxi i trafikken. Ser du lige så sej ud som den her kat? Den her kat driller hunden med, at den har fået en skærm på. Har du nogensinde set en bjørn gå på to ben?
You best be sleeping. That's what I thought. Hey, look. Lucky, can I have that? Can I have it? Can I have it? Thanks, buddy. Har du nogensinde set en ged på taget af en bil? Denne hest er meget glad for sit nye legetøj. Den her kat er også rigtig glad for sit legetøj. Faktisk så meget, at den slet ikke vil af med det. Her er et pindsvin, som ikke vil ud af sengen.